Så byder vi velkommen til første division i trebandekampbold. Velkommen her til Valby, hvor BK Amagerbro har hjemmebane, og det har din første divisionskamp mod Aalborg Billardklub. Ved bordet har vi i øjeblikket Johnny Møller, som startede med at score på udlægget et enkelt point. Og reglerne dem skal jeg komme tilbage til lige om et øjeblik, men jeg skal lige sige, at der spilles bedst af 5 sæt til 15 point. Det er sådan, at Johnny Møller har den bald, der han støder på nu, og så skal han altså ramme begge de to andre baller, både den røde og den anden hvide bald. Derudover skal han minimum ramme 3 bander, inden han rammer den tredje bal, som man kan sige på den måde der. Hvor hans stødbal er bal 1, den rammer først, det er bal 2, og så den han rammer til sidst, det er bal 3. Der skal altså, foruden at man skal ramme de to andre baller, så skal man ramme B, så skal man altså også ramme minimum 3 bander. Man må gerne bruge flere end 3, her brugte Johnny Møller jo 5 bander, men 3, det skal der altså være for at score ind til dig. Forløbig 2 point. Og her spiller han på tværs af billiardet, en flot bal, og det er med 3 point. Johnny Møller spiller for hjemmeholdet BK Amagerbro, og han spiller i dag mod Peter Thøgersen, som vi ser til bordet, når Johnny på et eller andet tidspunkt misbruger. Her der skulle dog være en mulighed for at fortsætte serien. Fortsætter så længe man kan score. Og det ser jo fint ud. Så det er så foreløbig 4 point til Johnny Møller her i kampen mod Peter Thøgersen. Men denne her gang, der ser det en anelse vanskeligere ud. Lad os se, hvad han får ud af det. Som sagt, så spilles der altså bedst af 5 sæt til 15 point. Det betyder altså, at vi stopper, hvis det er for, at den ene spiller vinder 3 sæt. Og det kan altså så være enten efter 3, 4 eller alle 5 sæt. Så man ved aldrig helt, hvor langt det bliver. Den har måske også en chance. Den er også godt ramt, tyndt på den røde bal, og så rundt i 3 bander, og så ned og ramme den modsatte hvide bal. Det er sådan, Johnny han skal støde til den bal, som han skal støde til den samme bal hele tiden. Og hvordan kender man så forskel på det, kan man sige? Ja, i det her tilfælde, der er det sådan, at Peter Thøgersens bal, når han en gang får brug for den, forholdsvis så går det jo fint for Johnny, 6 point på en såkaldt forbande. Og hvad det er, det skal jeg også komme tilbage til senere. Det er sådan, at der er en lille prik på den bal, som Peter Thøgersen han har, og der er ikke nogen på den, som Johnny har. Den kaldes altså for blank. Der er endnu en chance her til at score en flot serie, han lægger ud med Johnny. 7 point allerede. Og altså sat Peter Thøgersen under gevaldig pres, må man sige, uden at Peter overhovedet har været til bordet. Sådan er det jo i billiard. Den spiller, der ikke er ved bordet, er forsvarsløs, kan intet gøre. Må bare sidde sig på, vente og håbe. Og endnu en chance for rød, og så formodentlig over 3 bander. Nu bliver det nærmere. Over 5 spiller Johnny. Det er jo altså det. Der skal minimum være 3 bander. Man må gerne bruge flere, hvis man synes, det bliver nemmere det. Det kan det godt blive nogle gange. Det er ikke altid den korteste vej, der er den enkleste. Så 8 point. Virkelig flot udlæg her, Johnny Møller fra BK Amagerbro. Her vil han nok forsøge at gå fra den hvide bal og så rundt over 4 bander. Det er sådan udenbart det mest oplagte. Ja. Den skal se, det er en sådan, at bange for, at den skal gå bagom, altså i hjørnet. Men det er der vist ikke udsigt til der. Ni point. Virkelig, virkelig flot udlæg her. Det skulle jo utroligt ske, at Johnny Møller lukker med alle 15, så udover at han vinder
en eller anden sponsorpræmie, som engang er udsat for at lave det, fordi det er så sjældent, at det sker. Så har Peter Thøgersen rent faktisk et udlæg, hvor han så også må prøve at lave 15 point, men det er da vist aldrig sket før i historien, så tror jeg heller ikke sker i dag, at begge spillere skulle lave 15 point. Den her, den er i hvert fald også vanskelig. De ligger ligesom for tæt. Der er ikke naturligt tre bander at komme rundt på. Så han skal have ud af hekse. Johnny Møller. Han vil forsøge at gå tyndt på, men det kan han ikke rigtig lide. Så han forsøger at gå tyk på i stedet for. Så over. Nej. Måske fire bander. Nej. Møller, 9 point til start for Johnny Møller, og det er jo virkelig en start, der ved noget. Når man spiller til 15 point, Peter Thøgersen altså, som vi ser her, allerede bagud med 9-0, uden overhovedet, at han selv har været til bordet. Så han ser lidt betænkelig ud af det, kan jeg egentlig godt forstå. Den fik en såkaldt kontra. Det er det evigt tilbagevendende problem i trebande karambolbillion. Det er, at når de skal ud og løbe så meget på bordet, som de jo skal i sagens natur, fordi der minimum skal rammes tre bander, jamen så er der også en risiko for, i hvert fald en helt del stød, at de ramler ind i hinanden igen, eller at den bal 2 skubber til bal 3. Bal 3, det er som sagt den, som spilleren rammer sidst. Så Peter Thøgersen scorede ikke noget i første forsøg. Her kiksede Johnny Møller så også. Men er altså stadigvæk foran med 9-0, og det er jo en god lunføring at have. Det sætter ham jo helt klart ovenpå, det psykologiske. Betyder også en hel del i billiard. Så Peter Thøgersen skal ligesom prøve at komme ind i kampen. Bagud 0-9. Det er en svær opgave, men på ingen måde uløselig. Den ser stor ud. Ja. Den fik han ikke trukket nok, som det kaldes. Han fik ikke spillet med nok effekt. Johnny Møller vil nok forsøge en såkaldt kvart. Lang kort modsat lang bande. Den ser fin ud. Jeg havde to chancer. Spillede den over fem bander. Han kaldte sin fem bander. Det må man altså som sagt gerne. Minimum tre bander, men flere det er tilladt. Hvis man kan bruge det. Et point. Det er med 10-0. Den er stor. Men en enkelt point blev der altså scoret her. Tredje forsøg. Johnny Møller får en 10-0. Her der skulle så også være en chance for Peter Thøgersen til at komme lidt i gang. Peter Thøgersen, som altså spiller med prikball, som det kaldes. Fordi der er en lille prik på hans ball, som vi ikke kan se. Jo, nu kan vi se den. Den skal han altså holde sig til gennem hele partiet. Og her første point til ham på en såkaldt skoleball. Og der er en ny chance, en ny såkaldt kvart. Lang, kort, modsat lang bande. Så er det muligt at den også få fat i en bande eller to nede i hjørnet. Og det ser også fint ud. Det bliver sådan fem bander. To point til Peter Thøgersen.
ikke engang for rød. Begge dele er så tilladt, både for modstanders vedkommende. Man må også gerne spille for rød, det må man helt selv om. Det var så 3 point på endnu en af disse kvarter, lang og kort og modsat lang bande. Det er en bal, der står i centrum af det her spil, og dem må man nødvendigvis kunne spille nogenlunde ofte, hvis man vil gøre sig forhåbninger om at gøre, om at have succes i dette spil, som er meget vanskeligt. Alt billigere er vanskeligt, men trebandekombo er blandt de vanskeligste i hvert fald. Det er ikke begynderspil. Her får en modsat udbald. Og så over 5 bander. Fire point til Peter Thøgersen. Får reduceret. Kommer godt igen. Den her, den er vanskeligere. Kan spilles over 3 eller 4 bander. Det skal hives en anelse. Så er den i hjørnet, men er den ikke for kort? Nå, den får lige fat. Ja, så 5 point. Svarer godt igen, den gamle mester. Det er jo sådan, at Peter Thøgersen, han har vundet det danske mesterskab i trebandekarambole ikke færre end 8 gange. Det er rekord. 71, 72, 73, 74, 77, 78, 85 og 90. Så det er en gammel, rutineret rev. Nu kan Peter så blive sur på mig, fordi jeg kalder ham gammel. Det er han selvfølgelig ikke. Men rutineret, det er han i hvert fald. 5 point til Peter Thøgersen, som derved kan Johnny Møller se sit forspringsrumpe ind. Og det han så gjorde her, det var, at han så spillede med afmålt tempo fra modstanderens hvide bal ned mod den røde. Det vil sædvanligvis give et oplæg, der ikke er så godt. Nu skal han så spille en såkaldt forbande. Altså ind i banden, før man rammer den bal 2. Og der var faktisk, selvom man måske ikke lige kunne se det, der var faktisk 3 bander. Først så var der den lange bande, så ramte han ind i Peters hvide bal. Så ramte den ind i samme lange bande, ned og havde fat i kort bande, og så hen og ramte den røde. Der var 3 bander og karambolage. Det var godt set af Johnny. Så er der så endnu et point. Jamen, og så forholdsvis overkommelig bal. Men den blev spillet lidt for hårdt, og derfor han rystede af en sådan fortrækken mine, Johnny Møller. Så blev der så meldt del samtidig, mangler 3 af dommeren, og han hedder John Hansen, kan jeg fortælle. Det skal man gøre, når spilleren når 12 point, så skal der meldes mangler 3. Det har noget at gøre med, hvordan man vælger, hvad man vælger at spille. Der findes igen spillet såkaldt forbande, 1, 2, 3 bander. Og så karambolage. 3 point mangler 2. Ruler virkelig derudad, Johnny Møller. Det må vi sige. Foran 13-5. Og så over 4 bander. Såkaldt spids. Rød, så kort og lang. Og lang og kort. Ja, kort og lang render. Og den for kort. For kort i forløbet. Rundt på bordet. Det er generelt et problem, når man ikke kan se begge sine objektballer. Man skal altså nogenlunde have på hukommelsen, hvor den tredje ball den ligger. Det er generelt et problem. For de fleste spillere i hvert fald. Men den er spillet sådan lidt kraftigt. Ikke den allerbedste bal, Peter, han har her. Og en flot bal på tværs af bordet.
Og igen, en god stilling. Begge spillere er kendt for... er rimelig god stilling. Begge spillere er kendt for at spille forholdsvis hurtigt, forholdsvis offensivt. Og hvad mener man så med det? Kan man sige, offensivt spil, det er, når man ikke alene forsøger at score, men også tænker på, hvad der ligger næste gang. Det gør alle spillere selvfølgelig, men altså forsøger også at lægge op til sig selv næste gang. Der er også nogen, der har en mere defensiv stil. Nu er en til Peter. Den er så bagud med 6-13. Hvad er så en defensiv stil for noget? Det er så, når man ofte spiller den sådan, så hvis den ikke lykkes, jamen så vil der ofte være et dårligt oplæg til modstanderen. Så kan man så spørge, hvordan kan man så styre det? Hvad er det nu, hvis den kommer og så videre og så videre? Men det kan man altså alligevel til en vis grad, og det kommer så af, at man jo har hver sin stødbald. Peter i det her tilfælde har den med prik på, og Johnny han har den blanke. Det vil sige, at det, der er godt for den ene spiller, det er ikke nødvendigvis godt for den anden. Det ville være et glimrende oplæg, hvis det var for, at det var Johnny, der skulle spille. Men det er ikke særlig godt til Peter. Men han har jo den her bal med prikken på. Så kan han igen spille sin lille forbande. Så var den ikke så svær endda. Men det forudsætter jo også, at man kan se den. Det er mindst halvdelen. Det er halvdelen af det her spil, det er at vælge. At kunne se, hvad man egentlig skal gøre. Med et enkelt point. 7-13, men den måtte han nødvendigvis spille kraftigt for at få effekten fra de to bander. Så, eller tre bander, alt i alt selvfølgelig. Så derfor så blev oplægget heller ikke det bedste. Standard bal. Standard dårlig bal. Det er, hvor man har sin egen bal i den ene ende, og begge objektballerne, som man kan kalde dem, i den anden ende. Altså modstandersballer, den røde, nede i den anden ende. Det er generelt ikke så godt. Men det kan selvfølgelig godt være. Det kan det selvfølgelig godt være, men generelt er det ikke så godt. Tvind på det, og det var bestemt ikke meningen. Det skulle være det forkert bande. Så er det enkelt point til Peter Thøgersen. Johnny Møller mangler altså blot 2 point. Men de skal jo altså scores først. For at sikre sig sættet. Så vil jeg måtte heroppe i kortbande, og så over 3 bander. Kort, lang og kort. Ja. Det ser fint ud. Godt spillet, ja, Johnny. Generelt er det en smule vanskeligere. En kort, lang, kort, en lang, kort, lang. Eller ikke altid, men generelt. Og der er en chance, en såkaldt 5 bander til sætballen. Den er for stor, tror jeg. Ja, den er lige lidt for stor i forløbet. Og en enkelt. Så er det enkelt point den her gang. Det er Johnny Møller. Peter Thøgersen til bordet mangler altså 8 point. Johnny mangler bare et enkelt, men en rimelig god indgangsbal. Og hvad er der nogen, der kan gøre det? Jamen, så er det. I hvert fald Peter kapabel til at score en serie på 8 point. Det kan han måske godt. Men det er klart, at han er under pres. Og modstanderen bare mangler en enkelt. Først er ikke nogen problemer i. Lang, kort, lang. Såkaldt kvart. Kaldes også skolebal, den der. Men den her, den ser vanskelig ud. Tvind på den røde bal, formoder jeg. Men problemet er den her gang, at den anden hvide ligger i hjørnet, så det er svært at få fat i den sidste bande. Det ligger kun naturligt 2 bander, nemlig dem oppe i hjørnet. Svært at få fat i den sidste bande. Så hellere forsøge et eller andet her. Nok spille på tværs af bordet. Ja. Den er også spillet med omtanke af Peter. Det var nemlig en svær bal. Den spillede han så sådan, at skulle den ikke lykkes, og det er talt en hel del for, jamen så ville Johnny Møller også få en bal, der var vanskelig.
Det må man sige, han har fået. Han tager en bal helt hernede i den ene ende, og så begge de to andre op i den anden ende. Det er ikke så rart. En såkaldt forbande. Stor det seng, den der. Den kiksede Johnny Møller. Men jeg kan tale om at kikse den, det er score på den havde været. En uendelig flot sæt bal at lukke med. Men han scorede i hvert fald ikke på den, så lad os sige det sådan. Og der er en chance for rød, så lang, kort, modsat lang bande, og så ned mod den hvide. Og det var der ingen problemer i for Peter Thyresen. En enkelt point. 9-14. Han begynder at kunne se derop, men der er stadigvæk langt, og hele tiden med den der risiko, at Johnny Møller mangler altså bare et enkelt point. Sætter ham under et enormt tryk. Den her gang har han det problem, at den hvide og den røde har ligesom lagt sig lidt for tæt. Svært at få sin egen bal stor nok i forløbet. Ja, det er måske nok værd at forsøge det der, Peter. For hvid og så over fire bander. Hele vejen rundt på bordet. Men det kan han heller ikke rigtig lide. Og hellere forsøge den der meget tyndt på den røde. Problemet er også, at han risikerer kontra nede i det modsatte hjørne. Såkaldt kontra, når de to baller, de klapper. Hele vejen rundt på bordet. Jeg tror, den er for blød, og så har vi også der kunne man få en kontra. Det får han ikke, men den er for blød. Og han ved det. Men endnu en gang et enkelt point. Det er bare det, at det batter ikke så meget med et enkelt point på det her niveau. Det er da udmærket, man skal tage det, men det er serierne, man skal have frem. Som Peter jo altså også har haft en enkelt gang med de fem point. Og som Johnny jo i hvert fald særdeles har haft med de ni point i uddækken. Det var ganske enormt. Og her får en såkaldt kontra. Og jeg også. Peter Thyresen, som altså mangler 6 point. Og han har fået lidt at tænke over. Det kan jeg nu godt forstå. Problemet denne her gang er, at den røde ligger op ad banden. Der er ligesom ikke rigtig nogen vej at komme væk og komme ordentligt væk fra den. Men lad os se. Han har et stort repertoire, Peter Thyresen, så han finder nok på et eller andet. Det skal han jo i sagens natur, men måske på et eller andet genialt. Men han har ikke lavet det situationen. Det er der ingen tvivl. Det kan man ærligt se. Og videre, hvad er det han dog så? Jeg vil misalden forsøge at duble den. Det er et ualmindeligt flot stød, det der. Den kampen er tydeligt flotteste i hvert fald. Det er så meget tør jeg godt sige. Spiller altså fra hvid og så op på lang bande, hen i kort bande, tilbage til samme lang bande. Det er ikke altid et svært stød, men i det her tilfælde, der var det i hvert fald med den store afstand, der var fra hvid til banden, og ikke mindst fra den røde ned til kort bande. Det gør det heller ikke nemmere. Og så rundt på bordet. Og den kikser så. Det ser man desværre ofte. At den meget vanskelige bal, den lykkes, og så en forholdsvis enkel bal. Nu skal vi passe på, fordi der er ikke noget, der er rigtig nemt i det her spil. Men
Den her, det var dog en bal, som Peter Thyresen normalt burde have scoret på. Det kan vi godt være bekendt at sige. 14-10 til Johnny, og den her gang ligger, er det ham, der ligger tæt på en anden band, men han, hvis han bare kan få fat i hjørnet dernede, først i lang bande, så kort og så modsat lang bande, det kunne han ikke. Nej, han gik den anden vej. Det var stærkt spillet, det må jeg sige. Snød han mig, så var også Peter Thyresen for sætsejren, og dermed 1-0 til Johnny Møller i kampen mod Peter Thyresen. Og dermed altså, da det er en holdkamp, så har han altså bragt sig selv foran, og dermed også Amagerbro foran. Men det skal jeg så lige forklare, det er sådan, altså, en holdkamp den består af fire kampe, hvor de to, vi ser her, Peter Thyresen og Johnny Møller, de er første singler, kan vi sige, første mænd. Og inden jeg siger alt for meget, så skal jeg nok sige, at nu går vi i gang med anden sæt, så er det Peter Thyresen, der skal ligge ud, da det var Johnny Møller, der startede før. Men vi står altså fire singler, og de tæller hver to point, og det gør vi altså først, når det er for, at man ser, hvordan kampen den ender. Hvis det er for, at Johnny Møller vinder kampen, så får Amagerbro to point, og hvis det er for, at Peter Thyresen vinder kampen, så får Aalborg to point, og så fortsætter man så med de øvrige kampen, den kan så i alt ende med enten 8-0, 6-2 eller 4-4, da man jo ikke kan spille uafgjort i det her spil. Så en af disse to herrer kan altså bringe deres hold foran med 2-0, hvis de vinder kampen. Forløbig så er det Peter Thyresen, der fører 2-0 i andet sæt. Men den her gang ser den måske nok lidt vanskelig ud. Men altså bagud 1-0 i sæt også. Så. Det er jo en stilling med modifikationer, kan man sige. Og det er godt trukket. De skulle trækkes fra den hvide bande, og så ind i lang bande, der tvinges rundt. Og 3 point til Peter Thyresen, og denne gang så bliver Johnny Møller altså sat under pres nu, så vi se, hvor mange Peter han laver, men uanset hvad, så er han i hvert fald allerede bagud 3-0, når det bliver hans tur. Så for rød, og så en såkaldt kvart, lang, kort, modsat lang bande. Og det ser jo fint ud. 4 point. Nu tror jeg, der skal spilles på tværs af bordet. Lige nøjagtigt. Det er en type bal, som Peter Thyresen, han mestrer vældig godt, og de er utrolig vanskelige, kan jeg betro seerne. Det, man skal huske på, det er den effekt, der skal spilles med. Så når den kommer over i den modsatte lange bande, så svarer den med den modsatte effekt. Så det er virkelig noget, der kræver en god indsigt i, hvordan ballen reagerer. Så skal vi over fire bander, en såkaldt spids. Og så 6 point. Der er ved nogle heftige udlæg, de har så, de to herrer her. Kommer til at ligge lige tæt nok på den røde, spørgsmål er. Om man rigtig kan komme til at ramme, hvor han gerne vil. Han skal formentlig spille mod den hvide der. Ja, ligger lidt tæt. Men det går måske. Han skal spille kort, lang, modsat lang bande. Nej, han går hele vejen rundt. Men den blev både for kort og fik også kontra.
Men en god start her for Peter Thøgersen på andet sæt. I det hele taget synes jeg, at vi har fået indtil videre en ganske god match. Så langt det endnu har været. Første sæt blev lukket i 10 indgange af Johnny Møller til 15 point. Peter Thøgersen lavede 10 point i 9 indgange, og det er ganske pænt gennemsnit. Og Peter Thøgersen har så lagt ud med 6 point her i andet sæt, og så er det Johnny Møller, der er sat under pres. Går da vist ikke godt, det der. Niks. Heller ikke så nemt, selvfølgelig. Men Johnny spiller også med det for øje, at skulle den ikke lykkes, så skulle den gerne være vanskelig til Peter Thøgersen, når man prøver at stanse ham. Simpelthen rundt på bordet, så fik han en kontra bal 2 løb ind i bal 3. Spørgsmålet er så, hvor meget det gør. Det var ikke noget. Og uden for billedet, så er jeg på, at Peter Thøgersen har haft en undskyldende hold i hver til Johnny Møller. En anelse heldig, det der såkaldt horn. Og denne her gang endnu en såkaldt dubler. Det var faktisk en forbande dubler, den der kortbande, langbande, samme kortbande, og så begge de to baller. Det er altså også tilladt. Det gælder om at have stor fantasi i det her spil. Og nu 2 point, og dermed 8-0 til Peter Thøgersen her i andet sæt. Billedet er i sandhed vendt helt rundt. Er den lang nok? Ja, den er. Og det går også ganske udmærket spillet af Peter. Det er med 3 point, og denne, men så tror jeg også, det bliver vanskeligt, fordi nu har han fået lagt alle 3 baller nede i hjørnet. Det er jo ikke så heldigt, for man skulle også gerne kunne finde 3 bander. Overvejer han endnu en gang at spille en forbande? Det kunne man måske godt. Lang kort, og så rød, samme kort bande, så videre. Jeg tror, det er det, han overvejer. Ja, det kunne han alligevel ikke rigtig lide. Så skal vi videre til at spille sin medlemsspil, tror jeg. Nej, skal hele vejen rundt. Det går vist ikke. Nej, det er også. Men 3 point, som dommeren meddeler, og tællingen den er i mellemtiden overtaget af Jan Henry Nielsen. De tager et sæt hver, de to. Skiftes. Og Johnny Møller til bordet har stødt en gang og kikset en halvvanskelig bal og er bagud med 0-9, men altså foran 1-0 i sæt. Så hele vejen rundt. Ja, den går vist ikke. Er det godt? Jo. Det er virkelig godt. Den er spillet med ekstremt meget effekt, den der. I det her tilfælde venstre effekt. Og så vældig tykt på bal 2, altså næsten helt bal. Og så for at få den til at holde effekten. Spilles jo med en hel del effekt i det her spil. For ofte skal ballerne jo tvinges til at gøre de ting, de skal. Det gør man med forskellige former for effekt. Så endnu en flot bal, synes jeg i hvert fald. Jeg kan ikke lige artbestemme den, men i hvert fald kort og langsom, modsat langt bandet og med risiko for kontra og alting. 2 point. Når den her gang får rød, så skal vi så op i den lange bande og så den korte. Musikkerbande. Nej, skal vi ikke. Vi skulle have fat i den korte bande for inden, det fik vi også, men
Der kunne derimod ikke tale om nogen karambole, og det skal man jo altså også have. Men Johnny Møller kommer også lidt i gang med en serie på 3 point. Så på tværs af bordet kunne næsten godt fortjene det, men det var også en vanskelig gang. Men Johnny Møller er altså tilbage til bordet, som vi kan se. Den skal godt nok spilles noget kort, den der, den lykkes. Det er godt spillet, faktisk. Selvom den så forholdsvis enkelt ud, måske. Lang kort, modsat lang bande, men så skulle den også have fat i den lange bande én gang til. Skulle altså spilles kort i forløbet rundt på bordet. Har vi så. Og det skal den her også, kan jeg se. Det er også en slags spids. Kort lang, og så modsat lang bande. Og så hen og fat i den røde. Den røde har lagt sig en lille smule usympatisk i øjeblikket. Man plejer at sige, at det er området ud for kort bande, midt for kort bande. Det kaldes Sibirien blandt trebandespillerne. Og årsagen til, at det kaldes Sibirien, det er, at det er svært at komme til, og det er endnu vanskeligere at komme fra. Men her var så en såkaldt kvart, en 3 point. Og Johnny Møller kommer meget godt efter det her, også i andet sæt. Nu kun bagud med 6-9. Der er for sin forløb, der bliver vist billigere, der høj klasse. Ja. Point, når han kan se derop nu. 7-9. Så en såkaldt 5 bander. 5 point. Virkelig svaret godt igen nu, Johnny Møller. Man kan næsten også se det på hans ganger rundt om bordet. Tilfreds med sig selv, men skal selvfølgelig også hele tiden sørge for at holde koncentrationen. Der er små ting, der skal til, for at den går millimeter ved siden af. Som vi så med Peter før. Her der tror jeg, han kunne måske godt spille fra hvid og så lang og så kort og den modsatte lange bande så ned til rød i hjørnet. Det han er bange for, tror jeg, det er, at de skal ramme sammen undervejs, altså få en kontra. Det er det, han forsøger at undgå. Men samtidig med, at han skal undgå kontra, så skal karambolagen altså stadigvæk lykkes. Ja, han vælger slet ikke den vej. Han vælger helt at undgå den, men det, der så skete der, det var, så havde han jo kun 2 naturlige bander. Han havde kun den korte og den lange. Så der var kun 2 naturlige bander. Og så skulle han altså ned og have fat i enten kort eller lang bande, for inden den ramte den røde. Det lykkedes ikke. Så der blev kun 2 bander og karambolen, men det får man ikke noget for. Ikke i det spil her. Men der er reduceret til 8-9. Sættet er i høj grad i live. Og det er altså kun 3 indgange. Så det er virkelig stærkt gennemsnit.
Der skal der spilles dubler igen, som det kaldes. Yes. Og den fik for meget. Den der, den går ikke. Nu til Peter. Og rød altså, så ramte han den korte bande, den lange bande og derefter endnu en gang samme korte bande. Så skulle den så også have haft ramt Johnnys bal. Det gjorde den altså ikke, og derfor ikke nogen pointe. Det er også en stor dessing, som det kaldes. Dessing, det man har tænkt på oven i hovedet, inden man støder. Kunne man i hvert fald helst, inden man støder. Den var der ikke. Nul. Tæt på. På Johnny her. Det er ikke det. Det er et hårdt spil, det her. Om den er så tæt på, eller den er en meter ved siden af, det betyder ingenting. Det er 0 point. Og tilsvarende, om den lige får fat, eller om den rammer her, som her, lige midt i maven, det er 1 point. Det gør heller ingen forskel. Og der er selvfølgelig dage, man har, hvor de alle sammen stryger lige forbi, og der er også dage, hvor man har, der får de altså lige nøjagtigt fat på alle marginalballerne. Men man kan selvfølgelig også gøre noget for sig selv. Men det skal man også. Her får rød af for Peter. Og 2 point. Dermed op på 11 point i alt. Men den røde triller lige langt nok til hans smag, er jeg sikker på. Faktisk næsten, eller den er i Sibirien faktisk. Og derfor ikke så godt et oplæg. Selvom der er stor afstand mellem den røde og Johnnys bal. Lad os se, hvad han finder på. Ja, den er for kort. Jeg tror ikke på det i hvert fald. Nej. Fik han presset lidt for meget, men den var også vanskelig, fordi den røde lå næsten op ad banden. Men 2 point, og dermed får han 11-8. Og der er en god chance til Johnny, skulle jeg mene i hvert fald. Formodentlig spiller han fra Peters bal, og så rundt over 3 eller 5 bander, begge dele er muligt. Ja, det er også en kort vej. Ja, den tager han i tanken. Og så fik de en utilsigtet kontra bagefter, det var det, han rynkede på næsen af Johnny Møller. Fordi nu blev den ikke så god, som han havde regnet med og håbet på. Så skal den tvinges over i lang bande fra den røde af. Derfor han løfter køen af, men han kan ikke rigtig lide det. Kigger efter, om der dog ikke skulle være noget andet. Der var nemmere. Han bliver nødt til det. Ser det ud til. Ja. Ja, der er ikke noget at gøre ved det. Han må prøve at over lang bande med sig. Og så må vi se, om der er effekt nok til, at den når ind og får fat i banden. Det er der ikke. Og Møller et enkelt point, som der bliver sagt. Og så er det Peter Thøgersens tur. Nu sagde jeg jo før, at Peter Thøgersen, han var 8-foldig danskmester individuelt, så han jo så også været med til at vinde nogle holdmesterskaber, både med Aalborg Billardklubber, men også med BIK her i Valby. Det er jo sådan, det er BIKs lokaler, vi befinder os i, og Amagerbro har boet her i en hel del år efterhånden, har lejet sig ind. Men
BK's lokaler er blevet shined op her i sidste par år. Blevet moderniseret. Men som sagt, Peter Thøgersen og den fik slet ikke effekt nok, Peter. Den ramte helt forkert. Der blev ikke skruet nogen bring, og der kom den til at ligge meget tæt, kan jeg se. Johnny svært utilfreds med det oplæg. Johnny Møller har aldrig været landmarksmester, men har dog været københavnsmester, og der skal man da også møde nogle ganske heftige modstandere. Jeg kan nævne, at han vandt det københavnsmesterskab i 95, hvor han i finalen besejrede Brian Knudsen fra KBK, og i finalrunden deltog også en anden spiller, nemlig Kurt Thøgersen fra KBK, og Kurt Thøgersen, han er bror til Peter Thøgersen. Thøgersen-familien og Korte-familien har jo i høj grad sat sit præg på dansk trepandekarambole i 20 år, 25 år faktisk. Siden 71 faktisk, hvor Peter Thøgersen vandt sit første danske mesterskab. Så Johnny Møller er ikke nogen hvem som helst. Og sådan en såkaldt forbander. Han får lige fat og lykkes det der. Stort i seng. Ej, han er også os. Flot forsøg. Der er også nogen, der applauderer forsøget, tror jeg. Men det giver altså ikke noget. Det var stærkt, at han overhovedet får den ramt, den der balto, ramt så tyndt, som han skal, men det kan ikke noget bringe. Stadig Peter Thøgersen foran 11-9. Går der undgå kontraen, men den videre den røde, men den er den for stor, og er også. Men så har vi det igen. Spillet med rimelig meget omtanke. Johnny Møller nede i den ene ende. Rød bal og Peter Thøgersens bal nede i den anden ende. Og det er ikke så nemt, det her. Ja, kigger efter, om der skulle være en forbande mulighed, tror jeg. Problemet bliver, når den skal ud af hjørnet igen, om den kan blive lang nok. Han forsøger i hvert fald bande, og så videre, og så to bander, og så til rød. Lad os se, hvad han kan finde på, Johnny. Ja, han er for blød. Nå, ikke op, det tror jeg ikke på. Godt forsøg. Johnny gør det selvfølgelig også med det for øje, at skulle det ikke lykkes, så er det Peter Thøgersen, som kan bruge sig lidt med den der. Det er heller ikke fornemt. Og hans egen valg er så vidt, jeg kan se stort set op ad banden, og rød og hvid ligger mere eller mindre på linje, uden rigtig nogen god vinkel. Ja, der er selvfølgelig over for lang bande, men det er svært at ramme det på der. Så der er lidt at tænke over. Men hvis vi går tilbage til Peter Thøgersen her, så er som sagt også flere gange holdmester, både med Aalborg og med BK. Så er jo det stød her. Se om det lykkes. Nej, og det ved han. Han rammer godt nok den røde, men den hvide, den vil kun ramme med den anden ball, og det giver i hvert fald ikke noget. Jeg hørte brag. Så der er et point til Johnny Møller. Reducering 10-11. Den er presset godt og kraftigt, men også presset for meget.
så et enkelt point til Johnny Møller den her gang. Og så er det ved at være nu, hvis Peter han skal med. Ja, det, han fører godt nok 11-10, men han skulle nok meget gerne have det sæt her, hvis han skal have en chance for at vinde kampen. Selvom selvfølgelig man kan godt tage de sidste tre, men det ville være rart for ham i hvert fald. Så på tværs af bordet. Fantastisk flot pal af Peter Thøgersen. Der viser han virkelig sin tekniske kunde. Både ved et enkelt point, jeg tror også, der blev meldt mangler 3. Så har jeg i hvert fald talt rigtigt. Den står 12-10. Men altså, holdmester med Aalborg Billardklub har han tidligere været. Og også med BK. Og med BK, der har han jo så også været med til at vinde Europacupen for mesterhold, for den sags skyld. Trebandespillerne er jo blandt de få danske idrætsudøvere, som har vundet deres Europacup for mesterhold. For uden at det er sket for BIK, så er det sket en gang for Vejle, og det er også sket for KBK. For BIK var altså første gang, der var Peter Thøgersen med, i øvrigt sammen med sin bror Kurt Thøgersen. Ser noget tynd ud, den der spørgsmål om. Okay. 2 point. Det kan han godt ære sig lidt over, tror jeg. Nok en bal, han burde have lavet. Men sådan er det ofte. Den første bal kan man i hvert fald ikke være bekendt at sige, at han burde lave, for det var en ualmindelig flot bal på tværs af bordet med det, der kaldes kontraeffekt. Altså at effekten først kommer til virkning i anden bande. Altså lille flad kvart fra Johnny Møller af. Hvad finder han så på? Skal der spille sådan en lille forbande for rød måske? Ja, det er måske lige ved os. Den er i hvert fald lagt sig lovligt tæt på banden rundt rød. Kan være svært at finde som målband. Men det skal godt nok være stor for at komme som forbande, den der. Så lad Peter, han kan forløbe kun, så vi kan sidde og se på, se hvad der sker, og håbe. Ja, jeg tror, det skal blive forbande. Ja. Han lavede den for stor, så han kommer over 4 bander måske. Det var måske hans tanke. Det er stærkt spillet, så han bliver jo fandt. Dem har han virkelig haft god succes med, sine forbander, Johnny Møller, i den her kamp med 2 point. Efter mine beregninger, så mangler han nu 3 point. Ja, det er også vanskeligt det der. På tværs af bordet, så ned og have fat i den korte bande, og så op igen. Men spillet med afmålt tempo. Så den også er lidt vanskelig for Peter. Problemet er, at denne gang ligger den næsten lidt for tæt. Lad os se med Johnny Møllers øjne. Så det må være muligt at spille en forbande af en art. Det er jo sådan ved de forbander, at der findes der såkaldt diamantsystem. Og hvad har diamanter som er billard at gøre, kan man spørge. Det har det at gøre med, at de hvide pletter, man ser rundt omkring på billardbordet, de kaldes faktisk diamanter. Og derfor, ud fra dem, der kan man beregne, hvordan
den bal, man støder til, den vil gå rundt på bordet. Og uden at blive alt for teknisk, kan jeg sige, det centrale tal i de diamantsystemer, det er tallet 5. Som her. Hvor den godt nok ikke lykkes. Men han var helt nede i hjørnet, Peter Thøgersen, kaldet 0. Og så kommer han op og rammer ved den femte diamant, set nede fra bunden af kameraet. Tilsvarende med 1 og 4 og 2 og 3. Men det er sådan meget billigere teknisk. Noget man nok først skal opleve ved selvsyn, før man rigtig forstår det. Hun ser kort ud til den der. Det er måske også meningen. Ja, det går nok. De bliver meget. Så blev det først meldt en mange 3, så jeg må have talt forkert. Det beklager jeg selvfølgelig, men så er den så stilling så 12-13. Og så skal der spilles forband igen, som man har haft så stor succes med, Johnny Møller. Åh, for tyndt. Og ikke helt tilfreds med sig selv, men det er også vanskeligt, disse forbander. Der skal jo ikke være meget tykkere. Sådan så var den faktisk kommet. Så forærer, det er nok det, der ærger ham allermest, det var, at nu forærer Peter den der gode valg, som han forholdsvis ikke kunne gå på. Og så mangles der bare en enkelt, meddeler Jan Henry Nielsen. Så er sættet til Peter Thøgersen, og de 12 point, Johnny Møller har lavet, sådan set været lidt forgæves. Det burde han gøre, Peter. Det tror jeg også, han gør. Yes. Der bliver lukket. Og dermed stillingen 1-1 i sæt, og vi er altså ser på at få mindst 4 sæt mellem Johnny Møller og Peter Thøgersen, nu 1-1 i sæt. Og så er det altså så igen Johnny Møllers tur til at lægge ud, da det jo var ham, der vandt trillingen. Og så vælger man som regel at lægge ud, da uddækket er en forholdsvis overkommelig valg. Og ikke mindst fordi man så har den fordel, at så har man altså et forsøg mere, hvis det altså er for, man selv kommer til at lukke spillet. Ja, den luksættel. Der er jo ikke noget udlæg til modstanderen bagefter. Det er det klassiske udlæg. Spiller Johnny Møller, han vælger altså at spille det fra venstre side, set ned fra ham selv. Begge dele. Det er tilladt både at spille den fra venstre og fra højre side. Og et enkelt point og endnu en overkommelig bal. Såkaldt kvart. Tyndt på den første, og så hele vejen rundt på bordet. Tag kort lang bande, og det bliver en 5 bander. Ikke helt tilfreds med efterstød, tror jeg, ikke? Johnny Møller. Men allerede 2 point. Og jeg kan fortælle, at Peter Thøgersen før lukkede sættet i 11 indgange med sine 15 point, og Johnny Møller lavede 12 point i 10 indgange, så der bliver stadigvæk spillet i hvert fald af høj international standard. Og 3 point, og en virkelig stærk valg, den der såkaldt flad spids, plejer jeg at kalde den i hvert fald. Kort, lang og modsat kort bande. Og flad, fordi den næsten klistres op af lang bande. Det meste af vejen. Og så en af dem med kontraskab, der tror jeg er alt for meget i. Ja, det er det også. Men 3 point, ja. Det er Johnny Møller, og dermed har han allerede sat Peter Thøgersen under pres. Nu har jeg fortalt lidt om Peter Thøgersens bedrifter før i tiden. Jeg kan fortælle endnu mere, fordi han nemlig gemt det bedste til sidst. Hans helt store sæson, det var 1978. Ikke lige blev en dansk mester. Han blev samtidig også
nummer 2 ved Europamesterskabet. Her et enkelt point. Han tabte finalen. Eller rettere sagt, ham vandt han jo faktisk også. Det er jo egentlig lidt forkert at sige, men dengang spillede man alle mod alle. Men han blev nummer 2 i hvert fald, og blev udelukkende slået i den samlede stilling af Raymond Queulemans fra Belgien, den levende legende. Og et enkelt bring her til Peter Thøgersen. Den levende billardlegende Raymond Queulemans fra Belgien. 20 gange verdensmester, 22 gange europamester. Bare i trebandekarambole. Dertil kommer, hvad han har vundet i de øvrige spil. Så det er helt unikt. Han har været årets sportsmand i Belgien selv et år, hvor Eddie Merckx han vandt Tour de France i cykling. Så han er en af de helt store. Her var Johnny Møller, han scorede et enkelt point. For at vende tilbage til nutiden. Og så fik han sin egen ball op af banden. Det er altid et lille problem, at man er nødt til at løfte køen lidt. Kan er det lidt svært at styre den. Og det viste sig også at give problemer. Men det giver point. Og det er med 4-1. EM blev det år der, som vi talte om med Peter Thøgersen, det blev afholdt i København. Og senere på året, så var der så verdensmesterskab over i Japan. Og der fik Peter Thøgersen en fornem bronzemedalje. Det er, hvor han spiller en flad kvart til et enkelt point. Og her blev han besejret af japaneren Nobuaki Kobayashi, som fik sølv. Og hvem der vandt guld? Der kan man prøve at gætte. Og hvis man gætter på Raymond Queulemans fra Belgien, så har man ikke skudt helt forkert. Så det er en flot karriere, han har haft, Peter Thøgersen. Stor ambassadør for dansk billard. Her er en vanskelig ball. Det er ikke så meget galt endda. Men det er et point til Peter. Reducering 2-4. I tredje sæt. I det de sæt. Altså mellem Johnny Møller, som vi har her i billedet fra BK Amagerbro, og Peter Thøgersen fra Aalborg Billardklub i første divisionskampen mellem Amagerbro og Aalborg. Der spilles altså trebande karambole. Og det går altså ud på, at spilleren med sin egen ball skal ramme begge de to andre baller, hvid og rød, og derudover minimum 3 bander, inden han rammer den tredje ball. Som vi ser her, et eksempel på, i hvert fald banderne var der, så var der så godt nok mål, som man plejer at sige. Så der blev ikke scoret nogen point til Johnny den her gang, som vi kan se, så er så Peter Thøgersens tur. Der skulle være en chance. Der er rimelig god afstand mellem rød og hvid. Så det bliver nok en af disse fem bander, gætter jeg på. Den er hård nok, Peter. Jo, den får lige fat. Og foreløbig et point, men det var måske så også lige så meget afmålt tempo endda, fordi nu bliver han låst ved at ligge for tæt på den modsatte hvide ball. Så begrænser det hans desing muligheder. Desing, det er altså det, den ball, som man har oven i hovedet. Den man har tænkt på. Så tyndt på den første ball, så hele vejen rundt på bordet. Og for, bliver lige nok for stor. Det er egentlig meget godt klaret. Og endnu et enkelt point. Reducering 3-4. Skal vi lige gøre Peter Thøgersen helt færdig, så har han rent faktisk også et dansk holdmesterskab i keglebillard. Det er tilbage i 74 for BK, hvor han også spillede sammen med blandt andet sin
bror, Kurt Thøgersen, og sin svoger Mogens Olsen. Men det var, mens han endnu gav sig af med andre ting end trebandekarambolen. Har også spillet de øvrige karambolespil. Og gør det ganske godt, men giver han altså ikke af med mere. Holdt sig ved trebandekarambolen. Her hvor Johnny Møller scorer et point, bringer sig i spidsen med 5-3 i tredje sæt. Og en overkommelig bald. Problemet er, om han dog kan få den langt nok. Burde han selvfølgelig nok kunne, men skal lige rejse efter en enkelt gang. Nej, han går den helt anden vej fra hvid. Altså kort og lang og modsat lang bande. Jeg er ikke helt tilfreds med. Blot et enkelt point. Så så det ud som om han jammer sig lidt over bordet. Det, sådan er det jo tit. Når man laver et stød, så undrer man, så undrer man sig. Og så kan man jo tiden være tilbøjelig til at give andre ting skylden. Så fik Peter en såkaldt kontra. Dem har vi nu ikke set så forfærdeligt mange af i det her spil. Det er altså at være stærkt medvirkende til at det høje niveau, vi har set i dag. Og det handler selvfølgelig også om at vide, hvordan man undgår dem, fordi de er et tilbagevendende problem, og ingen spiller undgår dem helt. Men man kan naturligvis vælge at spille bestemte typer af baller, hvor chancen er større eller mindre. Igen, det handler om at vælge, og det handler om at vælge rigtigt. Her scorer Johnny Møller endnu et point, og dermed får han med 6-3 i tredje sæt. Johnny Møller hørte man første gang om sådan i første divisionssammenhæng for BK, som altså også har til huse her i Torvporten i Valby. Spillede nogle år. Helt del år faktisk. I BK. Så skiftede han på et tidspunkt til Hvidovre Billardklub. Og var med til at spille dem fra 3. division op i 1. division. Han stoppede så Johnny Møller sidste år her, hvor Peter Thøgersen han kiksede en ball. Han stoppede så Johnny Møller sidste år, før sidste sæson i Hvidovre, efter, så vidt jeg husker, 3 sæsoner i Hvidovre Billardklub. 3 eller 4, så gik han over tilbage til BEK. Men der var han så kun et enkelt år, så skiftede han over til Amagerbro. Og det var jo forholdsvis enkelt, da som sagt Amagerbro også bor her samme sted, har lejet sig ind i BEK i Valby. Men vi der så overtog Johnny Møller forpakningen af restauranten her i lokalen. Så det prøver han så at leve af sammen med sin musik. Han tager rundt og synger som popsanger ved forskellige fester, baller. Så baller, det er i mere end en forstand sagen for ham. Her i øjeblikket altså ved billardbordet. Og det er Peter Thøgersen. Den bliver der ikke noget af. Spillet går lidt i stå her i tredje sæt, skal man sige.
men det var selvfølgelig også måske lidt for meget, hvordan man skulle holde dette enorme niveau fra de to første sæt. Det var ganske alvorligt, men lad os se, pludselig kan en af dem eksplodere. Det har vi jo set. Der er ikke noget jammer over, Johnny. Den er god nok. Der er et enkelt point der. Johnny holder stadig pænt ved. 7 point har han, og det er scoret i 7 indgange. Det er gennemsnit på 1. Dengang Peter Thøgersen var på verdenstoppen, der var det verdensklasse, men det er det ikke mere. Nu spiller med 1 i snit, så... Jamen, det er noget, det skal man kunne for at kunne begå sig på internationalt niveau i dag. Snakker vi om 1,5 i snit, så begynder det at ligne noget. Så. Og det var præcis, hvad Peter Thøgersen han spillede med i sidste gang, han vandt det danske mesterskab. 1990, hvor han spillede mod Tony Carlsen. Spillede med 1,5 i snit, 45 point i 30 indgang. Tony Carlsen havde en kropstemperatur på 39,4 i den kamp der, men det til trods, så spillede han ikke nogen feberkamp. Her hvor det er Peter Thøgersen, der laver et feberstød. Men har gjort det vanskeligt for sig selv. Ruller ikke helt så godt som i sættet før, kan vi godt se. Og det er vist temmelig tydeligt, der må spilles en forbande, som det kaldes, når man spiller i nakken, vil vi nok sige, i andre spil. Ualmindelig flot. Ualmindelig flot forbande skal træffes. Meget, meget præcis den røde der, det er jo altså vanskeligt, når man også skal ramme tre bander først. Men... har stadigvæk det problem, at Johnny Møllers bal, som han jo godt nok ikke skal støde til, så er der fejl, så får han ikke lov at fortsætte i hvert fald, men han skal bruge den alligevel til et eller andet. Den ligger i det, vi kalder Sibirien, området lidt ud midt for kort bande. Midt for kort bande, det område der, det kaldes Sibirien, fordi som sagt, det er svært at komme til og endnu vanskeligere at komme fra. Der må nok spilles kontraskævbal, tror jeg. Nej, der skal forsøges. Meldupsbal. Men den mislykkes. To point, og... reducering 5-7. Fat denne kvart, som den kaldes, lang kort og modsat lang bande. Som jeg tidligere sagt, en bal, der virkelig står i centrum for trebandekampboldspillet. De skal sidde der om ikke hver gang, så dog rimelig ofte, hvis man vil gøre sig håb om at spille dette spil på nogenlunde fornuftigt niveau. Det er et stærkt spillet af Johnny Møller. Her havde vi en situation, hvor der kun var to naturlige bander, nemlig den kort bande hernede, og så lang bande, men så skulle han lige ind og have fat i den tredje bande forinden. Det gør så ofte ved at spille med en hel del effekt, og så gå lidt tyndere på den første bal. Så skal effekten altså holdes til tredje bande, så man kan få den til at svinge, som det gældes. Så der skal spilles på langs af bordet. Ja.
det lykkedes ikke, men den spil med omtanke af Johnny Møller alligevel. Her så han scorer 2 point. For 9-5. Nu har han efterladt sin egen bal og rød bal sammen nede i den ene halvdel, og Peters nede i den anden halvdel. Og Peter skal til at regne. Nu skal spilles forbindende. Og igen. Også han har virkelig haft succes med sine forbander. Jeg synes måske Peter har haft mest succes med disse forbander med mange bander. Med de her sådan små, som Peter vil overveje, om han skal spille en af her. Med blot en enkelt forband, der har Johnny Møller indtil videre været bedst. Ja, og han har så lidt det samme problem, som Johnny havde før. For rød, der ligger der egentlig kun 2 naturlige bander, nemlig de 2 oppe i det fjerneste hjørne. Kan ikke rigtigt. Så der skal spilles en lille skæg i en lille skæg forbande. Ja, det kan han heller ikke rigtig komme til. Han har det problem her, faktisk, at... Ja, det fik jeg nok sagt for tidligere, hvis han spiller med... den forkerte hånd, men det er nok forkert at sige alligevel. Det må nærmest være en fordel. Så, vi forsøger den der med 2 bander, så skal vi se, om vi kan få fat. Det kan vi slet ikke, når vi får kontra. Nu har en enkelt bring til Peter Thøgersen. Peter Thøgersen er altså venstre håndspiller, Johnny Møller. Højre håndspiller. Det er ikke fordi, det betyder alverden, men lidt kan det da godt have betydning for, hvad man vælger. Eller rettere fravælger af det senere. Så får vi et enkelt point med disse kvarter, der skal spille kort. Dem har Johnny Møller generelt haft god succes med i dag. Han er jo så også på hjemmebane. Men det er nu ikke fordi Peter Thøgersen kender boerne her i Valby ganske udmærket. Men selvfølgelig. En lille fordel har man, da når man spiller på hjemmebane. Også i billiard. Og et enkelt point til Johnny Møller, som virker lidt irritabel her i lige i øjeblikket. Det er sådan lidt hans stil. Jeg synes, før i tiden, der havde han det meget med at hisse op. Ja. Det ødelagde i nogen grad hans spil, men jeg synes, han er blevet bedre til at moderere sig. Det der, det duer ikke, Peter. Der var kun én bande før en kampbolen. Det giver vi ikke noget for. Har ikke rigtig kunne komme i gang her i tredje sæt, Peter Thøgersen. Og selvom Johnny han jammer sig lidt, så går det da rimelig fint for ham stadigvæk. 10 point. 9 indgang. Og fører med 10-6. Ja. Såkaldt skolebal. Det hedder den slags bal, det er faktisk også en skolebal. Og som navnet antyder, jamen, så er det altså en bal, som man ikke skal brænde alt for ofte. Som Johnny gjorde her, men som er måske helt
godt for mere dødelige billardspillere at se, at det kan de altså også finde på det her niveau. Grunden til, at han gør det, er så selvfølgelig nok ikke så meget, fordi han ikke kan spille den, men fordi han også tænker på, hvordan de kommer til at ligge næste gang. Det her Peter Thyresen godt nok i midten, det plejer man at sige er en fordel, men ikke i det tilfælde her, for der er ikke rigtig nogen vinkel til de både rød og hvid, altså Johnny Møllers hvide ball, ligger op ad banden. Lad os se, hvad han finder på. Ja, hvorfor ikke? Ualmindelig flot. Såkaldt forbande. Hvid, den havde først banden, så havde den hvide, så kort og så lang, og så ned og havde fat i den røde. Der havde den fest i øvrigt også en bande på. Der var rigtig med bander. Og så har vi det en gang til. Den vanskelige ball lykkes, men den forholdsvis overkommelige ball kikser. Og det er han ikke helt tilfreds med, Peter. Her har Johnny Møller den røde ball i hjørnet. Hjørnet er generelt en god zone, fordi der er der to bander at ramme på. Men jeg sagde også generelt, fordi vi så før de her sådan spidser, hvor der kun er to naturlige bander først. Så er der selvfølgelig et problem, men generelt så er det en meget god zone her at have den røde i. Nu skal jeg formentlig spille over fire bander. Ja. Det blev så over fem bander, den kiksede så i øvrigt for Johnny Møller. Peter Thyresen skal nok have fat i et eller andet, enten på tværs eller forband, gætter jeg på. Forbande. Den er for blød. Og der er blevet 0 point til Peter Thyresen, sådan som dommer John Hansen også meddeler det. Og her er det i hvert fald udelukket at spille fra rød af, fordi man skal, han, dengang skal Johnny ind over den hvide i givefald. Så er han nødt til at spille fra den hvide. Og det er en af dem der, som han åbenbart så godt kan lide. Der skal spilles ekstremt kort i forløbet. Kort, lang, modsat lang bande, og så skal vi se om den... Nej, han spiller den sørme. Den lange vej, men det er galt. Kun to bander. Men pænt afleveret, om jeg så må sige. Det synes Peter nok ikke. Bagud 7-11 og så få den der. Det er ikke for sjovt. Nå, jeg er ved at regne på, om der ikke skulle ligge en eller anden form for forbande. Det er stort i seng i givet fald. Og det seng, ordet det seng, det kommer virkelig af fransk, hvor det nu hedder på korrekt fransk, så hedder det design, betyder tegning, altså den tegning af ballernes forløb, som man har inde i hovedet. Og tre forbander, og så ned og have fat i den hvide, så den røde. Stort i sengen. Lad os se, hvad han finder på. Om vi kan lade os gøre. I var det flot. Fantastisk flot, Bert. Og der bliver også knipset fra Johnny Møllers side. Det var der god grund til. Det er jo sådan, at det indforståede billardpublikum, de har det med at knipse, eller banke lidt i bordet, og det er for, at der bliver spillet flotte baller. Ved de største evner, der bliver der ofte klappet, og det synes jeg da sådan set også bare helt i orden, men man har altså det der med knipse eller slå lidt på kridtet,
mod bordet for at vise den gode sportsmanship, at man anerkender modstanders gode spil. Og så skal vi til massistød. Køben lodret. Og så afsted med sig. Lykkes den også? Nej, den er ikke helt langt nok. Vanskeligt stød. Og et enkelt point. Det har været svært at score for Peter den her gang. Johnny har gjort det svært for ham. Og der er fremdeles bagud med 11-8. Og her en åbning til Johnny. Fra hvid balke der er jeg på. Og så en over enten 3 eller 5 bander. Så skal den da komme på opbakningen, som det kaldes, når den stejler på lang bande. Der er 0 point. Det er han næppe tilfreds med, hvis jeg kender ham ret. Johnny Møller. Lad os se, om Peter med det store tekniske repertoire er i stand til at få endnu noget flot ud af den her. Peter Sørensen har ikke opnået de helt store internationale resultater her de senere år. Har heller ikke været med så meget, men spiller altså, som vi kan se, stadigvæk på et ganske pænt niveau. Der er ingen grund til, at han ikke skulle kunne fortsætte med at spille med for eksempel den danske første division de næste 15 år. Den er lige lidt for avanceret, trods alt. Og så er Peter Thyresen jo et landstræner i trebandekampbole. Så kan man så sige, der er der folk, der spiller med højere gennemsnit, end han gør. Men så hvordan skulle han så kunne lære dem noget? Men det føles altså ikke altid, at man kan godt have stor indsigt i billigere, som for eksempel den der sådan fantastiske forband, han spillede før, som vil have stor indsigt i, hvordan banderne de skal ramme. Det vil ikke rigtigt nu for Johnny Møller. Det vil det faktisk ikke rigtigt for nogen af dem. Her er også en ball, som han normalt burde have spillet, og tydelig utilfreds. Men Peter Thyresen er altså også en landstræner i billard, kan stadigvæk lære unge spillere som Dion Nelin og Brian Knudsen nogle ting. Selvom de der over en kamp efterhånden ofte slår ham. Ikke hver gang, men ofte. Her er et enkelt point. Men har gjort det svært for sig selv, Peter Thyresen. Sin egen bal i den ene ende, og de to andre i den anden. Problemet bliver, er ved den slags baller, at varen rundt på bordet er enten alt for kort eller alt for lang. Så sådan lidt en smagsag, men der er ligesom ikke rigtig tre bander. Naturligt, så skal man finde ud af hekse med al den risiko, det indebærer. Nu er endnu en forbande. Lad os se, hvad han kan den her gang. Lige spids nok. Så er der endnu en chance til Johnny Bøller. Ganske vist ikke så god igen. Men jeg har også set, at han har haft lidt vanskeligheder her på det seneste med at score på nogle baller, som vi, nogle af dem i hvert fald, har været rimelig oplagt. Så lad os se. Den kan måske komme på opbakningen. Det kan den, ja. En har han, ja. Og mangler tre, som dommer John Hansen meddeler. Fører med 12-8. Men efterhånden i en del indgang, må vi nok sige. Det er 15. indgang. Hver kan få lukket nu, så bliver trods alt spillet med en i snit i det her sæt. Og så ryster han igen på hovedet, Johnny Møller. Men et enkelt point, og heller ikke. Og igen, ikke alt for sjov for Peter Thyresen.
Spørgsmålet er om der ikke kan spilles en flad kvart fra hvid af. Spørgsmålet er om Peter han tager forsøg den. Igen, han er bagud 8-12, et eller andet skatter til nu, hvis han skal med. Og en flot flad kvart med Peter. Og nu er vi ved at vælte det hele her. I BK. I Valby. Jeg håber, det går alligevel. Han spiller tyndt på den runde der. Det kunne man godt forestille sig. Han der ikke spiller medløbsspil. Nej, han går tyndt på. Og så skal den tvinge spørgsmålet, om den er lang nok, Peter. Eller den er faktisk rigelig langt. Men et enkelt point. Har ikke rigtig fået gang i seriespillet i det her spil. I det her sæt, Peter. Kun en enkelt gang har han haft en toer. Ellers har det været en. Eller ingenting. Og det rækker ikke så forfærdeligt langt. Ikke på det her niveau. Det kan være godt nok. For andre steder. Men på det her niveau, der rækker det ikke rigtig nok. Og et enkelt point til Johnny Møller, som med dermed mangler 2 point. Om Johnny Møller vil sige, hans internationalt største resultat, det er mærkværdigvis nok et nederlag. I hvert fald det, der er mest berømt, det er nok et nederlag, han havde ved den danske afdeling af det europæiske Grand Prix. I så vidt jeg husker 91, hvor han spillede mod Torbjørn Blomdal. Her hvor han spiller en flot forbande, som godt nok ikke lykkes. Men tæt på dog. Forinden havde han i kvalifikationen spillet et brag af en kamp mod John Korte, som han i dag spiller på hold med i Amagerbro. Han spillede brag af en kamp bagud med 10-1 i afgørende sæt, og endte alligevel op med at redde den hjem med 15-14. Det vil ikke rigtig forbedre i de forbedrede tørsen lige op, ikke? Går lidt bedre for Johnny Møller. Men den her, den er svær. Men efter den der brag af kvalifikationskamp mod John Korte, han havde spillet, så skulle han så spille mod Torbjørn Blomdal. Tabte første sæt med 14-15, vandt det næste med 15-11, og tabte med sanden det afgørende sæt. Man spillede kun bedst af 3 i den turnering. Tabte han med sanden med 15-14, efter at have brændt matchballen forholdsvis enkelt bald, men altså når det er for, man har matchbald, og man har det mod Torbjørn Blomdal, så er der ikke noget, der er nemt, altså, fordi så er der også noget, der hedder nerver. Men det var sådan, det var lidt hans gennembrud alligevel, sådan for alvor. 0 point. Der ikke været det helt store provurspil, som vi så, det har ikke helt holdt niveau, det her sæt, som de to første sæt, der var virkelig flotte, så har det her sæt ikke rigtig levet op til. Det er selvfølgelig så også til dels, fordi at de har fået disse vanskelige baller, som den her, Johnny Møller har nu. Det gør det i sagens natur vanskeligere. Men det har heller ikke været nær så flydende. Vi har ikke set en serie på 6 for Peter Thøgersen, og vi har heller ikke set en serie for 9 for Johnny Møller, som vi har set de to første sæt. Der er lidt at tænke over. Ikke stærkt. Flot det der.
der bliver også trummet lidt i bordet. Stærkt her af Johnny Møller, den forbande der. Jens Mohammedsrott, præcis. Og dermed 14-9, og der er sæt ball. Og der skal nok spilles endnu en forbande, min sand. Godt set, og så er der lukket. Og så bliver en lille pause, ja.